Jeg havde troet, at det ville blive hårdt for mine forældre, når jeg som det sidste barn valgte at flytte hjemmefra. Men altså at påstå, at mine forældres liv er gået i stå, det er den største løgn nogensinde. De er travlt, og de er også altid på farten. Og nogle gange er det faktisk som om, at de ligefrem virker gladere nu, end da jeg boede hjemme. Men måske er det bare noget, jeg bilder mig ind. Det kan sagtens være, men jeg tror nu alligevel, at jeg vil vende snuden mod Vestjylland for at blive klogere på, om lykken blomstrer op, når børnene er fløjet fra reden. Hvor langt skal du ud? 11, men så er det kun på ham til 5. Nu ser vi, hvordan det går. Ja, vi kører. Godt nok er jeg taget hjem for at besøge mine forældre, men det får dem altså ikke til at holde fri. Mine forældre de løber flere gange om ugen med deres løbeklub, hvor der også er et godt socialt sammenhold. I dag er det godt nok kun min mor, der skal op og løbe, fordi min papfar han styrtede i sidste uge på cykel, da han var ude at cykle med den cykelklub, de også er med i. Nogle de jagter lykken hele livet, og forskning viser faktisk, at forældre de skulle blive mere lykkelige, når der ikke længere er nogen børn, der bor hjemme. Kan du prøve at forklare, hvad det er, der gør, at du mener, at forældre bliver mere lykkelige, når deres børn flytter hjemmefra? Det er sådan set det, at jo mere man elsker sine børn, jo mere stiller man sin egen behov til side, jo mere bekymrer man sig, og jo flere ting er der, som man simpelthen ikke gør som par, for eksempel, mens man er forældre og har hjemmeboende børn. Og det, der sker, når børnene flytter hjemmefra, det er, at mange af bekymringerne og de her ting, de her begrænsninger på forældrene, flytter med børnene. Mm. Det gør så, at man bliver mere lykkelig, når børnene flytter væk, fordi så kan de par, der er holdt sammen, indtil børnene flytter hjemmefra, de kan nogle gange få sådan en opblomstring, hvor de kan være par en gang til, ligesom de var før børnene. Hvis man har masser af tid til at lave ting sammen, så det ved jeg ikke, om man bliver nyforelsket igen. Det gør man måske ikke, men at det blomster. Ja, men måske nogle dage, så er det også sådan, der, hvor man ikke lige synes, jamen sådan er det jo. Det bliver jo ikke, altså, du tænker, om man går mere i seng med hinanden, eller hvad tænker du på? Jamen, dels det, altså sådan, både det, ja, gør I det? Nej, det synes jeg ikke. Jamen, det ved jeg ikke, altså. Nej, men jeg tænker bare, at der behøver man jo heller ikke at tænke på noget omkring, om der er nogle børn til stede, eller ja, nu man kysse, hvornår man vil. Ikke, at man ikke kunne det før. Kysser vi mere, end vi gør før? Nej. Det er tid til. Ja, fordi så skal vi cykle, så skal vi løbe, og så skal vi til spænding, og så kommer vi lidt sent hjem fra arbejde. Ja. Der er mere tid til sig selv. Ja, tænker måske også lidt mere på sig selv. Ja, og hvad der før var mit værelse, det er nu et motionsrum. I har jo renoveret det hele. Ja. Det ved jeg godt nok heller ikke. Altså, bor man eller bor man ikke? Altså, når jeg er væk, så er jeg væk, så skal vi helst ikke komme tilbage igen. Jo, nej, jeg vil virkelig. Ja, på besøg kan jeg jo ikke komme nok, men jeg vil godt nok nødig have nogen af jer hjemme igen. Helt ærligt, det vil jeg virkelig. Hvad? Jamen, jeg tror bare, at det vil slet ikke kunne fungere, eller hvad? Nej, det tror jeg, du vil da også nødig skulle have hjemme og bo igen. Noget mange kan opleve, at deres forældres forhold måske bliver mere harmonisk. At nogle gange, så oplever man også, at forældrene, når børnene flytter hjemmefra, pludselig begynder at have andre interesser og lave noget mere. Så mine forældre, de begyndte at lave mere, fordi det er det, der gør dem glade. Men en ting er, hvordan jeg oplever mine forældres liv. Noget andet er, hvordan andre unge mennesker oplever deres forældres udvikling. Jeg er taget ud for at besøge et kollektiv, hvor der bor en masse unge mennesker, som måske kan gøre mig lidt klogere på, om mine forældre i virkeligheden bare er fuldstændig ligesom alle mulige andres. Min mor har været voksenspejder. Voksenspejder? Ja. Og det har hun aldrig været før. Ej, hun har bare
hende mere, end han plejede at gøre. Okay. Eller også så gjorde han altid det, men jeg så det bare ikke, det ved jeg ikke. Jeg har blandt andet talt med lykkeforskere, som mener, at forældre bliver meget mere lykkelige, når deres børn flytter hjemmefra. Ja, det ved jeg ikke, om nogen af jer har oplevet, at jeres forældre virker mere glade, eller sådan overskudsagtige. De har ikke også at skændes med, men... Nej. jo, ja, det virker det. Jeg ved ikke, om de virker mere glade, men altså, de er da glade, som de altid har været. Ja. Drikker I egentlig også mere nu? Jo, det er forfærdeligt. Helt vildt. Jeg ved at drikke vin og bajer og sådan noget hele tiden. Ej, men jeg tænker sådan weekend og sådan noget. Jeg synes bare, at tit i byen. Altså ikke, det er jo kun, altså det er jo fint, men... Jamen, nu er vi jo 10 til. Ja. Det med, at man som forældre måske bliver mere lykkelig, når ens børn flytter hjemmefra, er det noget, der sker sådan her, eller er det sådan... Det er nok noget, der sker gradvist. Er du så blevet mere lykkelig? Nej. Nej, det er måske ikke simpelthen mere lykkelig, altså. Jeg tænker sådan, om man sådan bekymrer sig mindre. Altså, Nej, man gør dig. det tror Jeg tænker da lige så meget på jer, som jeg gjorde dengang I var hjemme, hvis man ikke gør det mere. Men det er jo på en anden måde, og så tænker når jeg ikke hører noget, så går det godt. Så går det godt, ja. Der er slet ikke noget, der er dårligt ved, at jeg flytter hjemmefra. Nej, egentlig ikke. Jeg får nok aldrig sådan rigtig mine forældre til at indrømme, at de er blevet mere lykkelige nu, hvor der ikke længere er mig boende hjemme. Men en ting er sikkert. Begrænsningerne de er blevet mindre, og forpligtelserne er blevet færre, og om det er lige med lykke, det må være op til den enkelte at vurdere. Ikke lige nu, normalt det med Ditte, men ellers. Man bliver lykkelig. Ja. Ja, selvfølgelig.